3 gode grunde til, hvorfor du skal lease din næste bil. Alt efter hvem du er og hvilken situation du står i, er det relativt, om det bedst kan svare sig at lease eller købe en bil. Derfor har vi samlet 3 punkter, hvor vi oplever, at leasing er bedre end køb. 1. Hvis du ofte skifter bil. Vi kan se, at ønsker du at beholde en bil i mere end 36 måneder, kan det være en fordel at købe bilen. Men ønsker du at skifte bil oftere på grund af ændrede kørselsmønstre eller økonomiske årsager, så kan det svare sig at lease bilen. 2. Mindre udbetaling. Ofte så er det billigere at komme ud og køre i en leasingbil på grund af en mindre udbetaling i forhold til, hvis man får bilen finansieret gennem sin bank eller hos bilforhandleren. 3. Økonomisk sikkerhed. Når du leaser en bil, så kender du dine omkostninger i hele leasingperioden, fordi vores leasingkontrakter indeholder service og reparation og garanti på bilen. Er du stadigvæk i tvivl om, hvad der er bedst for dig, så læs mere på vores hjemmeside eller book et helt uforpligtende møde med os, hvor vi gennemgår leasing og køb og forskellen på de 2 modeller.